Hej og velkommen her. I dag vil jeg gerne dele med dig noget om at vælge livet til og finde glæden og få mere glæde i livet. I dag er en speciel dag for mig. Det er min mors fødselsdag. Hun døde for 28 år siden, og hun var kun 59 år gammel. Hun valgte livet fra. Og jeg har valgt at se på det på den måde, at den omstændighed kan jeg ikke lave om på. Det jeg kan sørge for at fylde mig selv med, det er alt det hun har bidraget med til mit liv, som jeg stadig kan glæde mig over. Så derfor kan man sige, at jeg har valgt livet til. Og det er faktisk ikke noget vi gør bare sådan vælger livet til eller fra, sådan liv og dødagtigt. Men rent faktisk vælger vi livet til mange gange om dagen, hvis vi selv er opmærksom på det. I dag har jeg haft særlig fokus på taknemmelighed. Og det kunne jeg godt tænke mig at dele lidt omkring med dig. Lidt om, hvorfor det egentlig er vigtigt at have taknemmelighed, føle taknemmelighed, hvad det kan gøre for os, og hvordan vi egentlig kan få mere glæde og taknemmelighed ind i livet. Jeg startede min dag med at lave en side i min dagbog med overskriften Tak til dig, mor. Og så skrev jeg nogle punkter. Jeg skrev, tak mor, jeg er så taknemmelig for, at du bar mig under dit hjerte i 9 måneder. Tak mor, jeg er så taknemmelig for, at du havde sådan en skøn sans for skønhed, og du skabte så dejlige rammer for os at vokse op i. Tak mor, fordi du hyldede og sørgede for at nære kvindeligheden, det feminine. Der var du en god rollemodel. Tak mor, fordi du havde sådan en dejlig tilgang til, en dejlig glæde over blomster og sten og alle de små under i naturen. Tak også for, at du var så god til at lave mad til os. Og tak i det hele taget for, at du blev min mor. Jeg fortæller dig det her, fordi jeg gerne vil opfordre dig til at bringe mere taknemmelighed ind i dit liv. For det er nemlig sådan, at jo mere vi takker, og jo mere vi glæder os over det, vi har, jo mere får vi at glæde os over og takke for. Det er en lovmæssighed på samme måde som, at hvis man springer ud fra 5 meter vippen, så går det altså, så falder man nedad. Sådan er det også med taknemmelighed og med glæde. Jo mere vi glæder os, jo mere taknemmelige vi er, jo mere bringer vi lige netop glæde og taknemmelighed ind i livet. Så du kunne måske selv vælge at lave en lille taknemmelighedsbog, hvor du hver eneste dag skriver et eller andet i bogen, du er taknemmelig for. Det kan bare være nogle få ting. 1, 2, 3 ting. Og så kan du måske opleve, som jeg oplevede i dag, og det er jo lidt sjovt, når jeg nu lige netop var i taknemmelighedshumør i dag, at jeg faktisk, der lå en lille notesbog på min sofa, og jeg ved egentlig ikke, hvorfor den var kommet ud af bogreolen. Det må jeg have gjort i går aftes. Og da jeg åbnede den, så var det en af mine tidligere taknemmelighedsbøger. En lille bog her, som jeg så åbnede og opdagede, at den var bare fyldt den ene side efter den anden med ting, som jeg har sagt tak for her i 2012 var det. Så det er jo rigtig herligt. Og man kan sige, at hvis vi går og brokker os rigtig meget, eller hvis vi synes, at livet er tungt, og det er svært at få så meget lys og glæde ind, som vi gerne vil, så er det en rigtig, rigtig god ting at begynde at skrive noget ned, og i det hele taget udtrykke taknemmelighed over for de mennesker, vi holder af. Det vil jeg gerne opfordre dig til også, at virkelig anerkende det, der er anerkendelse værd. Fordi hele energien løfter sig. Når du begynder at se efter det, der er, i stedet for det, der mangler, så bliver livet en leg, en fest på en anden måde. Og jeg har oplevet igen og igen med mine studerende, at de har sagt, at de er blevet gladere. De er begyndt at se meget lysere på livet, og de får også at vide af andre, at de er blevet meget mere positive og glade. Og det er jo skønt.
Og nogle af ægtefællerne derhjemme har også ligesom mærket, at det har givet en forskel, for i stedet for at holde fokus på, hvad der er galt med de andre, så kan vi prøve at se, hvad er min andel? Hvad kunne jeg gøre anderledes? Og lige med det samme, vi tager den vinkel på, så ændrer tingene sig. Tak fordi du lyttede med, og tak fordi du er en del af mit netværk. Det er jeg taknemmelig for.